God aften og velkommen til Gustne Gensyn. Mit navn er Glenn Thorsbo. My name is Glenn Thorsbo. Jeg skal være jeres guide på denne rejse gennem de mange klip fra dengang fjernsyn var andet end bare ligegyldigt lort. Og dengang din mor var et lækkert stykke kørvel, der knebede til højre og venstre og kaldte det for kvindefrigørelse. Det første klip, vi skal se, er fra programserien Undskyld her, hvad arbejder de med, og kan de lide det? Fra 1966, som udmærkede sig ved, ud over en usædvanlig lang titel, at omhandle livet på danske arbejdspladser. Life in Danish Workplace. Jeg er ved at sætte asbestplader op for Rasmussen og Søn i helvede 18 år. Det er en dejlig arbejdsplads. Ja, det er så hyggeligt, når man arbejder med asbesten, fordi støvet det drysser ned, som om, at det er julesne. Hvad bliver med? Ja. Jo, men nu er der jo mange, der mener, at asbest er farligt. Nå. Ja, så kan det vist ikke være meget bedre. Nej, bestemt ikke. Vi har fået udleveret disse masker. Man kan selvfølgelig ikke bruge dem, når man samtidig skal ryge sig en dejlig asfaltere. Så kan man ikke have sådan en kabal tidligere om tandsættet, jo. Nej, jeg kan bruge det som høreværn, når jeg er træt af at høre på Rolf. Ja. Nej, de er for meget. Nej, den skal nok have en skrue mere. Ja. Nej. Ja, det var heldigt, vi fik vores arbejdshandsker på. For selvom asbest ikke er farligt, så kan jeg godt smile, jo. Men nu virker I ganske påvirket. Er det af asbesten? Nej, vi drikker. Det er guldbejer, så at sige. Ja, nu går Tom. Hej, Tom. På gensyn. Der gik de sgu med mester. Ja, så har vi vist lige. Så lad så en lille guld. Ja, det bliver da. Guldet. Ja, tak til Tove og hendes fantastisk skægge små hunde. Så er det blevet tid til vores lille spil, som vi kalder for Ved de, hvor de er? Velkommen til. Tak. Og de er klar til at dyste? Ja, det er der. Ja, så er det vel på tide, at Birte bringer Benny ind. Sådan, der skal vi have. Og de er klar? Ja, jeg er klar. Ja. Ja. Sådan, op til Dasse. Det er herovre, Henning. Sådan der. Så er det tid til, at jeg spørger. Ved de, hvor de er? Ja, jeg er ikke hjemme. Nej, det er ikke hjemme. Er det Paris? Paris? Kærlighedens by. Ja, mais oui, monsieur. En baguette. Ja, hvor er det skønt. Nej, det var ikke Paris, Henning. Det rigtige svar var Viborg. Ja, sådan kan man lave både intelligent quiz og folkelig underholdning. I dansk fjernsyn har der aldrig været penge nok til at skabe overbevisende historiske serier. Men det har heldigvis aldrig standset dansk fjernsyn. Som her i den fantastiske og mindeværdige serie om røveren Jens Langkniv. Long Knife. De vil jo nødig komme til skade. Jens, vi må hellere gøre, som de siger. Hvorfor dog det? Fordi de har en kniv. Nemlig, vi har en kniv. Det der er jo ingen kniv. Næh. Det her, det er en kniv. Jens Langkniv! Jens, har du brug for en stor skede til din kniv? I det ganske rige findes ingen skede dyb nok til min store kniv. Maren Brøndskede.
Ja, intet kan bringe mennesker sammen som fjernsyn. Det skulle da lige være en flaske kold hvidvin og et isbjørneskin i et sommerhus i Hornbæk. Hej, Jytte. Herhjemme opstod der debat, da billeder af amerikanske troppers overgreb mod civile i Vietnam er kommet frem for dagens lys. Vi stiller om til Christiansborg. Men amerikanerne har kastet napalm på uskyldige børn. Uskyldige og uskyldige. De ligner jo alle sammen børn dernede. Og så kan man sige, så kan de jo lade være med at lege der, hvor vi kaster vores bomber. Så de mener ikke, at amerikanerne har opført sig uforsvarligt i den her situation? Ligesom os. De grusomme asiater derimod. Simon, var de klar over, at man i Vietnam spiser rotter? Men hvordan forholder de dem så til, at amerikanske soldater har givet mavepuster til handicappede vietnamesere? Nej, det kan jeg ikke forestille mig. Altså, vi tager klart afstand fra noget så umenneskeligt som mavepuster. Det er simpelthen aldrig foregået. Men vi har optagelser, som viser netop det. Ja, de er snu. Ja. Jo, men altså, hvem kan ikke tåle en mavepuster? Det er jo ikke engang rigtig vold. Prøv for eksempel at give mig en mavepuster. Nej, det jeg gerne vil høre, det... menneske, prøv bare. Se, jeg griner. Ja, det var dybdeborende journalistik. Ikke som i dag, vel? Men se så her, hvordan journalisten, på trods af, at han har divergerende holdninger med politikeren, forstår at socialisere med ham. Knippede de lige så ringe? Ja, jeg knippede ind, det kan de tro. Der var Claus Ryskjær også ved festen. Ja, Claus Ryskjær var der, han hiver jo pikken ud. Det var et godt ord, ikke? Okay. Nej, men så vågner konen jo ude i køkkenet, så må jeg jo tilbage derud og knalde hende ned på gryden igen, ikke? Nå, vi skal vist i gang nu. Er I klar? Ja! Nå, jeg hader de teknikere. Her skal vi se doktorens briks med både medicinske tips og gode gør-det-selv-råd af nu 1950. 1950. Som her, hvor det gælder folk, der er kommet lidt i ufør. Den kvindelige anatomi er... Kan virke kompliceret for en lægemand, men med lidt eventyrlyst og godt gammeldags knofedt er det muligt at lokalisere